og svin og solskinsvær. Solskinsvær. På ny, på ny, på ny. Fuglesang i grønne træer. Må det ikke, det er jeres sidste øjeblik, at du putter gulerød mad med? Jeg føler mig nødt til at sige, at det er for sent, Bette Mikkel. Men altså, nu ikke er det bra. Skal vi have guld, skal der også gulerødder i? Nå. Jeg har altid ønsket at blive landmand. Det frie liv under Guds grønne og blå himmel. Harve, sår og høste. Føle svin i sit ansigt sved. Håndsvage krække. Fordi det velkommer mig. Men denne Jørn Iversen, det er ikke en mand, jeg vil betro ret meget. Nej, det er gået op for mig. Men hvis I ikke har noget imod det, vælger jeg selv mine venner. Tænker du for betalt, dit dumme svin? Jeg skal! Men lad mig lige minde dig om, at du ikke har betalt din forpakningsafgift endnu. Ja, det er ikke så vidt, jeg kan se. Nej, det plejer vi jo ordentligt efter høsten. Høsten. Ser ret så tilsyneladende ud. Tilsyneladende? Vi kunne som leve af høst på folk. Nå ja, det er jo temmelig sæsonbetonet. Men du klarer dig jo også ved egen hjælp. Nej, ikke ved egen hjælp. Det er godt at have gode venner. Ja, det må være dejligt. Maskinen sluger penge, den gæt kapital. Men er man genial, så må man lide kval. Det gør det ikke bang bang, hvis det får en sang, hvor den sikkert nok ikke. Han er anholdt af politiet. Det er ham, der har stukket ild på vores korn.